Urban 13 er et bottom-up byprojekt, lavet af nogle lokale ildsjæle, som gerne vil gøre noget for i samarbejde med deres lokale område. På den ene side er der Frederiksberg, og lige den her del af Frederiksberg er meget andelsbolige ejere og ejerlejligheder. Over på den anden side, der er, Lundtoftegade. Et helt fantastisk sted for dem, der bor der, er jeg helt sikker på. Vi synes også, det er et super interessant sted. Men der er også nogle økonomiske udfordringer der, og andre udfordringer med, at Lundtoftegade, som det ser ud i dag, er ghetto-stemplet. Så de ting, vi laver hernede, handler om at få folk med. Så handler det også om den sociale innovation, som dels knytter sig til det, at vi gerne vil skabe fællesskaber nede på et område, hvor der ikke har været fællesskaber før, andet end sådan på eventbasis. Det handler om, at vi er en socialøkonomisk virksomhed, som har et socialt sigte, et socialt formål, og det begrænser sig ikke nødvendigvis til de ting, der foregår under Bispeengbuen, men også til det kvarter, som vi er en del af. Mange ved, så var det her sted ligesom mest kendt for hasal og bilafbrændinger. Og på det her tidspunkt var der også rigtig mange, som ønskede at skulle væk, så man kunne få mere natur og en å og sådan nogle ting. Men i hvert fald så var det et meget, meget omdiskuteret sted. Sådan er det sådan set stadigvæk. Til at understøtte de her visioner, så følte vi jo, at der skulle bygges nogle ting hernede. Og det er jo også klart, at der skal og for at skabe noget liv, så skal vi jo, det kommer jo ikke af sig selv. Lige nu sidder vi i hvad jeg tror jeg ikke, jeg træder nogen over tæerne, hvad jeg kalder det, hjertet af projektet, garagen, som er vores venue, hvor vi kan huse alt fra koncerter til foredrag, til bankoarrangementer, til større møder, filmvisninger, hvad det nu kan være, teater har vi også haft dernede allerede nu. Så vi byggede et kontorfællesskab, hvor vi også selv har rykket ind. Og vi har plads til et sted mellem 15 og 20 iværksættere. Det skal primært være nogen, der beskæftiger sig med kultur, byrum, musik, hvad det nu kan være inden for det her kreative felt. Og så er der selvfølgelig det nye, større projekt, som er Street on a Boon, hvor vi bygger boldbaner. Der bliver bygget en fodboldbane, en street fodboldbane og en street basketbane med tilhørende klubhus og selvfølgelig, hvad der nu er, skal være faciliteter med nogle lagercontainere, og der kommer noget til byneværk og sådan nogle ting, som kommer til at understøtte rigtig meget det her med at skabe det daglige liv. Street under Boon er jo den her vision om at skabe det fedeste gadeidrætssted i landet, sådan set. Det tør jeg godt sige. Den ene telefon, var vi i røret, og så i den anden, var der nogle gadeidrætsaktører, som manglede et nyt sted. Der var ikke plads til dem på de platforme, som havde været andre steder rundt i byen, så de savnede ligesom et sted, hvor det var, at de kunne udfolde sig og udvikle sig. Og selvfølgeligvis så havde vi jo 4.000 kvadratmeter under en motorvejsbro med et halvt tag. Nu står vi her, hvor tingene sker, så det er ligesom at få et barn, eller i hvert fald få en ny medlem i familien. Det er så stort, som det overhovedet kan blive. Det her, vi regner med at have vores egen base, vores træninger, hvor vi vil lave vores projekter, og sørge for at gøre det her sted til landsdækkende inden for streetkultur og gadekultur. Nu har vi endelig efter cirka 10 år prøvet vores eget sted, og det gør, at vi kan skabe en større fællesskab uden for fodbolden. Ikke bare, at vi spiller, men vi også hænger ud sammen og ser en kamp sammen og alle de her ting her.
række ud til alle, og ikke kun udsatte børn. Det kunne være fedt at se en fra en med less means og en med mange means møde hinanden og udvikle noget sammen. Sjovt nok, så griner de alle sammen på samme måde, når man laver et trick eller laver en tunnel på dem. Vi har Reda her og Christoffer. Vi repræsenterer gadefodboldmiljøet her i København. Street Society, Panda House, In The House. You know what it is. Like, subscribe.